Velkommen til denne standardstrygning. Jeg vurderer, at vi er cirka 40-20 stykker, der møder tappert op her i det lidt friske vejr. Jeg vil starte med at glæde mig over, at vores arbejdsweekend er gået så godt, som den er. Jeg kom jo og konstaterede, at der var lavet meget arbejde. Jeg brillerer jo selv ved ikke at være her. Men straks faldt mit øje på bedingsvognen. Den var stadigvæk grå og kedelig at se på. Og den forsøgte jeg at få malet sidste år. Men det lykkedes ikke. Så tænkte jeg, at nu går det sgu heller ikke i år. De vil ikke male den vogn. Men så kom jeg herned nogle dage senere, og så var der gang i det blå farve. Og det glæder mig utrolig meget, at det nu kommer til at se ens ud herhenne. Men her slutter glæden sig, for nu er det ved modet at slutte en sæson. En sejlersæson. Og jeg har indtryk af, at det har været en god sæson. Vi har haft det godt vejr med os indimellem. Og vi har været forskånet for de store skandaler og katastrofer. Og det er der grund til at glæde sig over, mens vi ved modet lukker. Så har vi snart 40 års jubilæum. Jamen det har vi. I 2016. Og i 2016 er der også købstadsjubilæum. Det vil sige, at Nakskov kommer til at stå på... Jamen så hvis jeg har ret, så kommer Nakskov til at stå på den anden ende. For det Rosnæs Bålav, eller Bålav Rosnæs, de har jubilæum. Og med det, så stryger vi standeren. For det er jo det, vi er kommet for. Står du der? Er det der, du står? Bier? Selvom det ikke er en festdag, lad os give flagmanden en hånd, for han fik det ned på så god måde, som han gjorde. Og til allersidst skylder jeg at fortælle, at der er fladfisketur den 27. oktober. Og man håber på god tilslutning. Der er sikkert også nogle gode præmier for dem, der kan fange den bedste og største fisk. Tak for det, I mødte op.